Her i Sweetos projektafdelingen beskæftiger vi os med sygehus, med skoler, med daginstitutioner og med større hotelbyggerier også. Vi har også en smule til den almene forbruger, der skal have nogle specialdøre. I vores projektafdeling der har vi 9 projektkonsulenter, der kører ud, som tilsammen har 297 års anciennitet. Og det gør, at vi har en kæmpe viden omkring døre. Vi har en kæmpe viden omkring, hvilke løsninger der måtte være. På projektsalg der er vi med fra starten. Vi har rådgivning, vi har vejledning omkring, hvilke døre der skal bruges. Vi hjælper med at kigge på tegninger. Vi har rådgivning helt ned til, hvilke låsekasser man skal bruge. Vi hjælper kunden hele vejen igennem. Vi kan godt mærke, at den trend, der er omkring finér, den også slår igennem hos arkitekterne. Vi har en bred finér-palette, vi har også en bred farvepalette, som vi bruger hele tiden, så man går væk fra de her hvide institutionsdøre til at have nogle specielle ønsker, som arkitekterne måtte komme med. Når vi kigger ind i et projekt på større byggerier, så er der en brandstrategi. Den brandstrategi, den er jo vigtig for hele bygningen, at den så også overholdes. Og der efterspørges der licensmærket. Vi har et rundt licensskilt på brand og et rundt licensskilt på lyd. Og det er vigtigt i forhold til hele godkendelsen af byggeriet og i hele taget dansk byggeskik og dansk bygningsreglement. Så derfor så tager vi det meget alvorligt med hensyn til vores skiltning, at vi kun gør det, vi må, og det, vi har godkendelse på. Her på fabrikken, der producerer vi ca. 3.000 døre om ugen. Ud af de 3.000 døre, vi producerer her, er 1,4 døre lige hinanden. Og det gør jo, at vi har en stor variation af dørene, der kommer ud af fabrikken her. Vi laver forskellige finéer, vi laver forskellige farver, vi laver med glasudskæring og forskellige låse. Så vi har en stor variation af døre.